dem, der bliver udbyttet. Et samfund, hvor at livet for langt størstedelen, det bliver værre og værre til fordel for en lille minoritetsinteresser. Og det er derfor, at vi konstant bliver bedt om at løbe hurtigere, og at vores generation er den første i lang tid, der kan se frem til et dårligere liv end vores forældres generation. Kapitalismen, den har nået sin grænse for, hvad den kan tilbyde os. Og det kommer altså til udtryk i hele samfundet. Om det så er gennem nedskæringer på uddannelsesområdet, i dagpengesystemet, i sundhedssystemet eller i pensionssystemet, for ikke at tale om i lønninger og i arbejdsforhold. Det går altså kun i én retning, og det er nedad. Men her der synes jeg også, at det er vigtigt at holde fast i, at der jo netop er en rød tråd. At alle de her kampe, de hænger jo sammen, og de alle sammen udspringer af det samme rådende lortesystem. Som jeg ser det, så viser det nemlig også, at den eneste udvej ud af den her elendighed, det må være at gøre helt grundlæggende op med systemet i sig selv. Mad nok til at brødføde 10 milliarder mennesker, men at der alligevel er 820 millioner mennesker i verden, der sulter. Når vi kan se, at teknologien til at løse klimakrisen, den eksisterer, men at den ikke bliver implementeret, fordi at de store energiselskaber ikke kan tjene penge på det. Når vi kan se, at sygeplejerskerne efter flere måneders strejke får 1 milliard, mens der var 19 milliarder at hente til minkejerne i Danmark under corona. Når det bliver tydeligt igen og igen og igen, at kapitalismen den er roden til alle samfundets kriser, så synes jeg også kun, at der er et logisk svar på, hvad der må gøres. Vi bliver nødt til at tage fat om problemets rod, og om det system, der tydeligvis ikke kan føre vores samfund fremad længere. Vi skal vælte kapitalismen. Men måske endnu vigtigere, så synes jeg også, at det her viser, at det faktisk er muligt for os at skabe et bedre samfund. Fordi der er ressourcer nok, der er jo teknologi nok, der er penge nok til, at helt almindelige mennesker kan få et godt og et værdigt liv. Problemet det er lige nu, at de her ressourcer, de er samlet i hænderne på en lille minoritet af rige snyltere. Men jeg ved, at vi er mange, der gerne vil ændre fundamentalt på det samfund, som vi lever i. Vi er nu en hel generation, der aldrig har oplevet nogen former for fremgang, og som går rundt med den her følelse af, at systemet det ikke længere kan bære samfundet fremad. Og det er rigtigt. Det er os, der står med udsigterne til at skulle arbejde, til vi dør. Det er os, der skal arbejde under pressede arbejdsforhold med et velfærdssystem, der smuldrer mellem fingrene på os, mens klimakrisen den bulrer derudad. Så selvom det kan virke som om, at man står helt alene med den her følelse af, at det simpelthen ikke kan passe, at det nuværende system det skulle være det bedste, som menneskeheden har at byde på, så vil jeg sige, kig jer omkring her i dag på arbejdernes internationale kampdag. Fordi når alt det kun går i én retning, og når det bliver tydeligt, at det er os, den store majoritet af samfundet, der bliver bedt om at betale for en krise, der i sidste ende er skabt af en lille minoritet, så tror jeg, at der er flere og flere, der kommer til at drage den konklusion, at vi har brug for et fundamentalt andet system. Så derfor så vil jeg opfordre jer til, hvis I går rundt med de her tanker, gå med i kampen for en bedre verden. For en socialistisk verden. Så kom hen og snak med mig, eller hiv fat i nogle af de andre fra marxistiske studerende og revolutionære socialister. Organiser jer mod systemet! Tak for ordet og rigtig glædelig kampdag. Tusind tak til Emilie. Kan I lige give en kæmpe stor hånd? Det næste, som jeg gerne vil præsentere, det er et koncept, vi ikke har prøvet før her i Revolutionære Socialister.
Men vi har været så heldige at få De Røde Fjer på besøg. Det er der måske nogle af jer, der kender, en populær historiepodcast med et rødt twist. De har simpelthen indvilliget til at komme forbi i dag og være på slap line her foran jer. Og det emne, de har valgt at snakke om, det er simpelthen tømmerstrejken i 1794. Ja, det håber jeg, de kan gøre interessant, men det tror jeg nu nok. Så giv en stor hånd til Andreas og Kalle! Har fået lov til at optræde for jer i dag med noget live podcast. Det er mega fedt at se, at der er så mange, der er mødt op. Er der nogen, der lytter til De Røde Fjer derude? Ja, der er nogen. Ja, det er så sådan, vi ser ud i virkeligheden. Jeg håber, det kan leve op til rygtet. Og først og fremmest skål og god kampdag. Ja, skål. Skål, Kalle. Men som Victor han lige nævnte, så skal vi jo snakke om tømmerstrejken i dag. Og det er jo ikke bare en strejke for lang tid siden. Det er jo måske den første rigtige strejke i Danmarks historie. Ja, det er ligesom the claim to fame. Det er sådan her, at der findes, det er faktisk ikke den første rigtige strejke i Danmarks historie, fordi der er et byggeri i 1100-tallet på en kirke, der går i stå, på grund af, at der er nogle dovne italienere, der går i strejke. Men tømmerstrejken fra 1794 har ligesom, hvad skal vi sige, rygtet om, at det er her, den danske arbejderbevægelse starter. Det er den første strejke i Danmarks historie. Og så er det jo sådan her, at hvis man lytter til De Røde Fjer lige nu, så vil man jo nok ikke genkende til en række personer, der kommer til at optræde i vores lille mini-podcast her. Fordi det foregår jo mens, at Frederik den 6., den røde fjer, han er konge netop. Ja, og han er jo konge i, eller inde herskende diktator i Danmark. Ja, og rigtig dårlig til det. Og rigtig elendig. Og det er han jo her i slutningen af 1700-tallet og starten af 1800-tallet. Ja, men ved du hvad, lad os bare komme i gang. Fordi at det er klart nok, at strejke i 1794, det er selvfølgelig pisseulovligt. Det er også selvfølgelig pisseulovligt at have at lave fagforeninger, eller sammenrottelser, som de kaller det der i slutningen af 1700-tallet. Men det var sådan her, at det var faktisk sådan, at når man mødte på arbejde dengang i 1700-tallet, så det første, der skulle ske, inden byggeriet skulle gå i gang, det var, at der kom simpelthen en repræsentant fra kongen, og så læste han op, at det var ulovligt at strejke, og det var lovligt at lave sammensværgelser. Og det skete regelmæssigt? Det skete hver gang, der var et nyt byggeri, der gik i gang. Okay. Men det sjove er, at historien fortæller også, at det her det er en gammel lov, som har været vedtaget i 1734. Men hver gang det her sker ude på arbejdspladserne, så sker der det, at pludselig begynder alle tømmerne at snakke om, hvad de fik til spise i går. De begynder simpelthen at overdøve hver gang, eller pifte, eller du ved, råbe okay. op. Så sådan en ulydeligheds... Ej, nu kommer det der bullshit regler, ikke? For nogle år tilbage, da Helle Thorning blev piftet ned til 1. maj. Det er meget god sammenligning. Ja, ja. Men så skete der så det, at i juli 1794, der var der to svende. De var tyskere, de sag op på et byggeri her i København. Og så sker der så det, at så siger mester til dem, at ved I hvad, I må sgu ikke gå for byggepladsen. Det er sådan her, man må ikke sige op. Man kan da ikke bare sige op, Andreas. Nej. Det er da fuldstændig vanvittigt jo. Altså, hvad er tømmer? Man kan da ikke bare skride fra byggeriet, eller sygeplejerske, eller? Nej, man skal da blive jo. Man skal da blive. Og det var ikke det, han havde regnet med ham her, mesteren. Så han siger, jamen I kan ikke tage hjem til Tyskland, I skal blive her. Hvor efter de her to svende siger, så nægter vi at gå i arbejde. Okay, så de truer med at strække? Ja, jamen de strækker faktisk. Hvor efter at mester han melder dem til politiet, og så bliver de anholdt. Okay. Så ryger de simpelthen 6 dage i spjældet på vand og brød. Og så sidder de så der.
Men den samme dag, som det her sker, så er der nogle andre, der går rundt ned til de andre tømmer, der sidder nede på noget, der hedder, hvad hedder det, Tømmerkroen, som lå inde i Adelgade i København. Noget, der stadig ligger der i dag? Nej, det gør den ikke. Altså, Tømmerkroen findes så på Østerbro i dag, skal jeg så sige. Men okay, den har ikke den samme location. Og der går de ind og så siger, at vores kammerater, de er simpelthen blevet anholdt og smidt i fængsel, fordi de ikke gad at arbejde for den her kedelige mester. Så det de gør så, at der går de alle sammen i strejke. De nægter simpelthen at arbejde. Okay. 400 tømmersvinde går så okay i strejke. Så det er en reel... I forhold til København på et tidspunkt, er det en generel strejke blandt alle tømmer, eller hvad? Ja, altså det er effektivt alle tømmer jo. Og det er jo sjovt nok i 1700-tallet, der bliver ting jo primært lavet af træ. Ja. Så det er, kan man sige, meget relevant, at de her folk, det går simpelthen i strejke. Og de sætter sig ned på tømmerkroen. Det er altså en meget vigtig faggruppe. Ja, ja, altså, hør her, træ, det er sgu... Det er redskabet, ikke? Ja, det er den tids computerchip, eller hvad fanden man skal sige, ikke? Og det er sådan her, at de hænger ud på tømmerkroen, og der er det faktisk sådan her, at de overhovedet ikke drikker. Nej. Så skål på det. Så de har et fagligt møde der? Ja, jamen de har gået så i strække. Det fører så til, at efterfølgende, så kommer så den Københavns politimester. Han hedder Flint til efternavn. Og han tænker, der er alle de her tømrere, der har sat sig ned på den her kro, og de laver ikke noget. Og så siger han, jamen det kan kun være ondsindede agitatorer, der har fået dem til det her. Ja. Ja, og det er jo en fuldstændig klassiker, når det kommer til arbejdervæsen. Det er jo en anklage, man også hører i dag. Ja, fuldstændig. Hvis der kommer strejke eller udbrud i en form på konflikt, jamen så er det første, der får skylden, det må være, at der er nogle kommunistiske agitater. Ja. Der er nogen, der laver... Der har været begødet vandet, eller hvad fanden man siger. Ja, lige præcis. Og det tror han netop også. Og de her tømmer, de kommer sådan med nogle meget færre krav, synes jeg. De ønsker jo, at deres kammerater, som sidder i fængsel, skal løslades. Og så ønsker de faktisk en generel lønstigning. Ja, det er jo meget retfærdigt. Altså faktisk en overenskomst, uden at man kan kalde det en overenskomst. Ja, men det er de facto en overenskomst, de kræver. Ja, og det er sådan her, at de sender tømmerne, de er flint. Han siger sådan, at der er nogle ondsindede agitatorer, men kom ned og forhandle på politistationen. Hvorefter tømmerne, de udpeger et par stykker, der går ned for at snakke med ham. Og lige snart de kommer ind ad døren på politistationen, så bliver de også anholdt. Okay. Og smidt i fængsel. Og så er vi ligesom... Det er ikke et særligt godt udgangspunkt, for ligesom at jeg skulle forhandle. Og det er fordi, at det Flint han prøver på, det er, at han prøver at få fat i, hvem er arbejderlederen til det her tømmerlede. Så de har vel formentlig også valgt nogle af dem, der har stået forrest i kampen, som deres tal. Ja, men Flint han er bare sådan, jamen det er den første, den bedste, der går ind ad døren. Ja. Han må være lederen, siden han kommer og dukker op herude nede på politistationen, ikke? Ja. Så han ryger altså bare ind i fængsel. Det er jo så tømmerne så ikke skide glade for, og det er jo det nej, der med, forstår man da godt. Nej, men altså, der resten blev også fyldt op med alle mulige tømmere, der bare bliver smidt ind. Men så er det sådan her, at svendene, de skriver faktisk et brev til kronprins Frederik. Det er ham, der skal blive til Frederik den 6., ja, som de gamle lytter nok vil kende. Men det grinerne er faktisk, at den her gang er de sådan lidt, ej okay, det er måske ikke så godt, at hvis der er en af os, der sådan skriver det her brev, fordi så bliver han jo nok anholdt, ham der skriver det her brev. Så det de gør er, at de finder en pjaltet akademisk type, der lever i det der baghus til kronen. Okay. Som er sådan en fyr, der altid hænger ud i kronen og åbenbart drikker der helt vildt meget. Ja, men han ligesom er sådan, så mange andre akademikere. Ja, men han er ligesom også to Andreas, fejlslående akademikere, ikke? Som står nede om bagved der, og så skriver han så det her brev til kronprins Frederik, hvor han netop siger, jamen vi har nogle meget færre krav, og vi vil godt have vores kammerater løsladt, og det er jo så nu en 4 stykker, før var det 2, nu er det så 4, ikke? Så går de så 2 op til kronprinsen, de kommer faktisk til audiens og afleverer det her brev pænt til Frederik. Og de får lov til at blive. Ja, Frederik er jo large i den her periode, ikke? Han har jo også mødtes med andre, der kommer og... Ja, folk fra Norge og folk fra Indien, og jeg skal komme efter dig, ikke? Og han siger tak for brevet, tak for det, og så bliver de anholdt. Okay. og så ryger de så også i fængsel sammen med de andre, så nu er der så 6 tømmere i fængsel. Okay, så det vokser bare? Ja, fuldstændig. Den til fangetagende tømmere? Og det er sådan her, men resten af tømmerne, de er bare sådan, de kommer ikke ud af den her kro. Altså de gør sådan, vi bliver herinde, altså vi hænger bare ud her. Og det fører sig til, at Flint han prøver sig selv at gå derned med et stort politikorps, ikke? Ja. Går han derned. Men det er så her, hvor at den københavnske pøbel griber ind. Og hvem er det nu pøblen er? Jamen hvem er pøblen, Andreas? Jamen det er jo mange af os, der er her i dag, for vi vil nok ryge under den kategori. Ja, I falder under kategorien pøbel. Men det er jo dem, som ikke er borgerskabet i København. Det er dem, der ikke er ansat i staten. Det vil sige, det er ikke generalerne, det er ikke embedsvældet. Det er flertallet. Det er alle andre end djøfferne. Det er alle andre end djøfferne og hvad skal man sige, og ja, det er borgerskabet. Ja, lige præcis. Så det er flertallet. Og de her folk her, de har jo nogle gode traditioner med, at de elsker at slås med politiet jo. Og de elsker et godt gadeslagsmål, de elsker, når der er gang i gaden. Og det er jo sådan her, når man tæver en politibetjent i 1700-tallet, så råber man jo hurra.
bagefter jo. Og da som kampråbet. Som kampråbet, ikke? Og det er fordi, det var før, der var noget, der hed fødselsdag, så derfor råbte man hurra, når man tædede folk i stedet for. Og det er sådan en betydning sådan her. Ja, hurra, så. Men det, der så sker, er, at Flint dukker op sammen med sit politikorps der. Og så begynder folk så at råbe hurra, og så inden man ved af det, så bliver Flint og hans folk, de bliver simpelthen bombarderet med sten. Okay. På den her forsamlede menneskemængde. Det skal siges. Men det er også 400 tømmer. Nej. Tømmerne sidder passivt inde i kronen. Okay. Det her, det er pøblen, der simpelthen er dukket op. Sådan en solidaritet med den her tømmerstreg. Solidaritetsaktion, faktisk. Ja, lige præcis. Ja. Og de står der, de ser politiet komme. De begynder bare at kaste løs med sten. Og det fede er så faktisk, at de følger efter, altså Flint og de andre politimænd, det bliver sgu lidt for voldsomt det her, vi smutter, ikke? Og så er det sådan her, at pøblen faktisk følger Flint hele vejen hjem til hans hus. Nå. Så går de simpelthen til politimesterens hus, og der smadrer de politimesterens hus. Okay, så ikke nok med, at det er en ydmygelse om, at de bliver trængt tilbage af den her pøbel af sten. Ja, det her, det er jo god gammel mob justice, og det er vi jo store fortaler for, Andreas, ikke? Når systemet fejler, så grib til sten. Og det er jo virkelig, altså det er jo grælsager, at Københavns politidirektør Flint der bliver simpelthen bombarderet, hans hus bliver smadret af en rasende pøbel. Det ser sgu ikke skide godt ud, nej. Og så er det så her, at nu begynder der en række folk af forskellige, hvad skal vi kalde det, professioner, simpelthen ankomme til tømmerkronen og bede tømmerne om at gå tilbage og arbejde. Så vi kan ligesom afslutte konflikten, fordi nu er politiet magtesløs. Men hvem er det? Hvem er det, du siger, der kommer til tømmerne? Jamen den første, der kommer, det er jo ligesom det, hvad skal vi sige, det er ligesom et eventyr, ikke? Der kommer forskellige personer, der prøver at overtale tømmerne til at gå tilbage til arbejde. Og den første, der kommer, det er faktisk en præst. Okay. Fordi politiet er jo fejlet med vold, så nu må vi jo bruge religion for at få dem tilbage. Det moralske. Ja, lige præcis. Og den her præst, han hedder Rørby, og han holder en lang, lang prædiken til tømmerne inde på tømmerkronen, hvor han siger, ej, Gud, hvis Jesus havde været i live, så han arbejdet. Ja. Og hans far var også tømmer. Han nød at blive udbyttet dag og dag ud. Ja, lige præcis. Han var også tømmer, faktisk. Det var han jo, ikke? Men det grinerne er, at historien går på, at tømmerne de sidder bare og gaber højt. Øj, hvor er det kedeligt, ikke? Mens den her præst, han står og holder tale. Og så er sådan lidt sådan, hvad der står sådan i kilden. Men som jeg tolker det, så gør de det, at de hælder en kold spand vand hen over ham. Okay. Den her præst. Fordi de ikke gider at høre på det der moralske fis. Pænt, nej tak. Nej, altså så, det duer ikke med religion. Nej. Men hvem er så? Den næste, der kommer. Ja. Den næste, der kommer, det er selvfølgelig en djøffer. Ja. Som vil komme med... Så en fra statsapparatet. Nu har politiet fejlet, nu har religionen fejlet. Så må vi jo bruge embedsværket og den rationelle... vi må jo alle sammen spænde livrem ind, Andreas. Ja, ja. Og forstå, det er svære tider, og vi må alle sammen... Hvad hedder det? Roligt og se de her regneark, der er jo nogle tal, der skal gå op. Ja, lige præcis. Ikke? Ja, ja. Og det er altså en meget højstående tøffer. Det er en fyr, der hedder Christian Kold Bjørnsen. Han er faktisk også kendt lidt, fordi han var med i de der, der hedder landbrugsreformerne. Ja. Som kom små 10 år tidligere. Som vi også har lavet et afsnit omkring, faktisk. Ja, lige præcis. Ja. Og han kommer så også, og så viser han sin Excel og snakker om sine fremskrivninger, og økonomien kan vi nok forstå, at der er ikke råd til lønforhøjelser i tømmersektoren. Det er jo for statens bedste, lige præcis. Skal gå tilbage. Og vi har jo alle sammen brug for det der træ, så det er også egoistisk jo, at de sådan set nægter at give, løn. Ja. Ja, de nægter at give os andre træ, ikke? Ja. Så det er jo, hvad fanden har de gang i? Men altså, men den byder de sgu heller ikke på, der sidder de også og gaber. Ham hælder de dog ikke koldt vand ud over, skal jeg sige. Okay. Han er ligesom, han slipper ud. Ja, han er ligesom for en stor kanon, ikke? Men så er det sådan her, at der begynder, men det er egentlig, der virker, og så begynder så Flint igen det her med, at han prøver at lokke nogle tømmer ud en af gangen, så han kan arrestere dem. Så han siger til de her tømmer, kom op på rådhuset. Men så siger de tømmerne til ham, ved du hvad, det gider vi sgu ikke, Flint, fordi du arresteres bare, hvis vi går op på det her rådhus. Så ja, men jeg vil sige, at det er det, man siger, fool me once, shame on you, ja, fool me twice. Altså, det virker også om, at det er lidt forudsigeligt, de metoder, han prøver at bruge. Han virker ikke som den, længste lort i saunaen, eller hvad man siger, ham der Flint, vel? Og det er sådan her, at til sidst, så den 5. august, der får Flint simpelthen nok, og der får han faktisk, af kronprins Frederik, der får han faktisk 200 soldater. Okay. Som nu vil blive sat ind mod tømmerne nede på tømmerkronen. Ja. Og de går så ned, men soldaterne har omringet hele kronen, og de har bagnetter på, de har rifler, der er pøblen er der også jo, men de er bange for at blive skudt på. Der er klar til slag. Ja, det er lige før, vi har en lille borgerkrig omkring den her tømmerkro. Og der går Flint ind, og så spørger han dem en sidste gang. Nu kan I gå i arbejde, eller også så sætter vi soldaterne ind. Og så siger tømmerne, det skal vi ikke have noget af. Derefter så bliver 202 tømrere arresteret og ført af soldater igennem byen.
Og det er sådan her, at så går pøblen fuldstændig amok. Og det er sådan her, at i dagene efterfølgende, hver gang at man ser soldater i gadebind, også livgarden, så bliver de bare bombarderet med sten og med lort. Ja, fra pøblen? Ja, ja, fordi der er jo lort overalt på gaden jo. Så ja, derfor kan man jo... Ja, det er 1700-tallet, ikke? Og så kan man altså tage det her lort, og så kaster man det efter de her soldater, ikke? Fordi det er fandme upopulært, at de sådan har... arresteret alle tømmerne. Det forstår man da godt. Og nu er der jo ikke nogen tømmer i København jo. Nu er de jo alle sammen. I fængsel? Ja, de er alle sammen arresteret. Og de bliver så indsat på kastellet, som jo stadigvæk findes den dag i dag. Ja. Og så er det sådan her, så grineren, der er en officer, der ligesom... Så prøver jeg så en af de her militære officerer at overtale tømmerne til at gå i arbejde, mens de sidder inde på kastellet. Og så han skriver til kronprins Frederik, jeg sagde for fanden 3 gange, men de ville ikke arbejde. Fordi det var ligesom, han sagde, jamen nu har jeg sagt fanden af dem 3 gange, og så burde de jo gå tilbage i arbejde. Men og det virkede ikke? Nej, det gider det altså ikke. Men det ret interessante er faktisk... Men det vil sige lige nu, du har været 200 tømrere, der er blevet arresteret og sidder på kastellet. Lige præcis. Ja, okay. Og myndighederne prøver ligesom at få dem til at gå tilbage i arbejde. Ja, ja. Men de nægter ligesom stadig. Lige præcis. Ja. Og men det ret interessante er, når man, fordi de altså bliver anholdt, så ved vi faktisk også, hvad for nationalitet de har. Okay. Og det viser sig faktisk, at den her gruppe af tømrere, det er netop international. Ja. Det er sådan en multietnisk arbejdsstyrke. Og det var det jo også med det dansk-norske imperie. Det var jo også et multikulturelt samfund, kan man sige, i kraft af, at det var et verdensomspændende imperie med kolonier fra Indien til Karibien og Grønland i nord. Men det er jo også det der med, at man siger jo, at arbejderklassen jo er international. Nu står vi jo trods alt på 1. maj jo. Det gør vi jo. Ja, så det er jo netop oplagt det der med, at det viser sig faktisk, at arbejderklassen er international. Og det interessante er, at der er 20 danskere, der er 1 islænding, der er 2 svenskere, der er 3 holstener, og så er der faktisk en sort mand, okay, der er med, og så er der så 98 tyskere. Ja, okay. men der kan du så se, det er faktisk meget interessant sådan, hvad hedder det, udsnit af forskellige nationaliteter, der simpelthen er med i den her tømmerstræk, ikke? Ja. Og så er det sådan her, at nu griber kronprins Frederik personligt ind i sagen, fordi nu kan han... nu får han nok. Og så han beslutter simpelthen at sende alle de her tømmer i eksil. Okay, de bliver sendt i eksil. Ja, så det man gør den 9. august, der bliver tømmerne ført ned til et krigsskib i Københavns Havn, hvor det her krigsskib er omgivet med 3 kanonbåde, som er sådan nogle både med en stor kanon foran, og de her kanonbåde, de sigter på det her skib, mens de sejler ud af hånden. De her tømmer, de bliver simpelthen sejlet til Lübeck i Nordtyskland, og simpelthen dumpet i Tyskland. Okay. Fordi det er så nogle ballademager, ikke? Ja, ja, så kan de sidde nede i Lübeck, og Lübeck er jo ikke en del af det dansk-norske imperium. Nej, det er udlandet, ja, ja, ja. Så de bliver faktisk eksileret ud af landet. Ja, lige præcis. Ja. Men det efterlader jo faktisk alle tømmernes koner og børn. De bor jo i København. De er københavnere, alle sammen. Og hvad med de her familier? Og de får bare at vide, jamen I kan sgu bare skride efter dem, ikke? Færdig arbejde. Det er vel lettere sagt end gjort. Yes. Men så sker der noget, så gør netop, at tømmerstrækken 1794 er rigtig interessant. Fordi fra en tømmerstrække, så går det faktisk til at blive det, der hedder en generalstrække. Ja. Det, der sker, er, at... Og det er jo sådan noget, så det spreder sig fra bare at være tømmerne ja, til andre faggrupper. Og det er jo så her noget, at det vi to, vi elsker, altså jeg elsker, jeg ved sgu ikke på dig. Men altså, det er jo det her, når sådan nogle random, normale mennesker, de griber ind i verdensbegivenhederne. For det der sker er, at vi har en tjener, der hedder Jens. Vi har en værtshusholder, der hedder Frederik. Og en barbersvend, der hedder Lorenz. De begynder simpelthen at starte en generalstrejke i København. De 3? Ja, og de har ikke tømmer nogen af dem. Nej. Men de er bare så pissed over, hvad der er sket med de der tømmer, og så siger, nu skal vi kraftedeme gøre noget med det, ikke? Fuck systemet, ikke? Så derfor så går de rundt til alle de andre kroer. Fordi selvfølgelig murerne har en kro, og bagerne har en kro, og så videre, så videre. Er det meget normalt på det tidspunkt, at forskellige faggrupper har deres eget? Ja, selvfølgelig har man da et værtshus, Andreas, ikke? Okay. Ja. Det burde vi to skulle også have. Nå, skål på det. Skål. Og de går simpelthen rundt, de her 3 gutter, altså fuldstændig random, vi ved ikke hvem de er, de springer bare ind i vores historie her, og så vælter de ind i alle de her kroner, og så får de simpelthen folk til at gå i generalstræk. Så alle fagene nedlægger arbejdet. Så de formår ligesom at overtale kro for kro. De forskellige faggrupper, de skal gå med, slutte om og blive op til strække. Og det der så sker er, at alle de her faggrupper, de sætter sig også ind på deres kroner. Okay. Og nægter at komme ud. Altså så lige pludselig, så er der jo ikke kun, så er det ikke, man kan ikke engang få, nu kan man ikke få 3, men nu kan man ikke få sten. Man kan ikke få brød, man kan ikke få noget som helst, vel? Det begynder at blive kritisk. Ja, og det sidste de faktisk gør, er, at de opsøger studenterne på Københavns Universitet. Ja. Fordi de bor på noget, der hedder Regensen, som findes stadigvæk inde i Indre By. Og der går de ind, og så siger de til studerende, at vi ikke vil være med. Og det er ikke fordi, de studerende skal strejke. Det er fordi, at universitetsstuderende på Københavns Universitet er kendt for i 1700-tallet, at de var rigtig gode til at slås. Okay. Og der er det virkelig, det er ærgerligt jo, hvordan traditionerne er blevet glemt, vil jeg sige. Der var i hvert fald ikke mange, der slogs ud på mit universitet, desværre.
Så og de er ligesom med, så der er nogen til at slås mod, hvad hedder det, ja, mod enevælden, ikke? Ja. Men det er da meget fint. Så har du, hvad skal man sige, effektivt økonomisk faktisk lammet København, virker det til. Og du har hyret nogle studerende med knytnæver, der sidder lidt løst. Ja, ja, ja. Der var sgu ikke meget jura, de fik læst der, tror jeg, i 1700-tallet. Og så har vi simpelthen den her generalstrejke, som var fra den 10. til den 12. august. Og det er så her, hvor Frederik den 6. han fuldstændig, he loses his shit, basically. Det, der kommer til at ske, er, at han er oppe på Frederiksberg Slot. Du ved, det er det ved Zoologisk Have. Det er oppe der på toppen af bakken, ikke? Jo, jo. Og der er det sådan her, der er han. Og der er også hans sindssyge far, Christian den 7., ja. Som er jo den her, ja, vanvittige konge. Ja, hvis man har set Den Kongelige Affære, filmen med Mads Mikkelsen, så har man jo måske set... Som er en meget løgnagtig film. Men så har man måske en idé om, hvordan at Christian den 7., han er en skør karakter, ja. Og det, der sker, er, at Frederik, han tager sin sindssyge far, og så tager han alle kronjuvelerne og kaster dem ind i en hestevogn. Ind på Frederiksberg Slot, og der er de bare sådan, okay, der er revolution i København. Tømmerne har taget magten. Bærende er strække. Ja, bærende er strække. Jeg kan ikke få brød, jeg kan ikke få sten. De studerende i gaden. Ja, de studerende, og vi er bare klar til at forlade hele buden. Men heldigvis for Frederik og Christian, så er der nogen, der var lidt mere rationelle i den her situation. Og det var selvfølgelig tøfferne i det danske embedsværk. Og det, hvad tror du, de gør, de her tøffer, der den her generalstrække, den starter? Prøv at gæt, Andreas. Prøv at gæt, hvad der sker. Sender de politiet ind? Nej, det er endnu bedre. Eller endnu mere latterligt. De nedsætter selvfølgelig en kommission. Okay, en kommission? Ja, de nedsætter selvfølgelig en kommission. Ja, det var da en god idé. Ja, og det er jo det der med, at selvom det her det er meget, meget lang tid siden, så er det uhyggeligt relevant for alt, hvad der foregår i dag på arbejdsmarkedet. Så de laver sådan en syltekrukkeløsning? Ja, de laver en kommission, men fordi der er generalstrække, så er det godt nok, det er... Det er en hurtigarbejdende kommission. Det er en virkelig hurtigarbejdende kommission, der er faktisk Danmarksrekord, vil jeg våge at påstå, fordi de er allerede færdige på 2 dage. Hold da op. Og det sjove er, at tøfferne kommer frem til, at ved du hvad, de der tømmer, der er i Tyskland, de må godt komme hjem. Nå. Og alle fagene får lønforhøjelse. Hold da op. Sikke det er en kommission. Sikke en landvinding. Det er en kæmpe sejr. Ja, kæmpe sejr. Og det gør simpelthen, at tømmerne og de andre, de har simpelthen besejret. De har besejret enevælden, de har besejret Frederik den 6., de har besejret tøfferne, de har besejret politiet. Den danske stat. Og det danske militær. Ja. Hold da op. De har lagt København ned. Det er vanvittigt imponerende. Det er vanvittigt imponerende. Og så bliver der simpelthen sendt bud til de her tømmersvende, som befinder sig der i Lübeck, og de kan godt komme hjem. Ja. Og så det tager lidt tid for dem at komme hjem. Jo, det var hurtigt at få dem ud, men det var lidt tog lidt længere tid, når de selv skulle komme hjem, ikke? Og men jeg vil sige, den her... Det kan være, der er noget med rejsegilde. Men jeg synes, det der med, at du har alle de der forskellige fag, der også går ind og nedlægger arbejdet, det viser også noget omkring det her med solidaritet i arbejderklassen, og hvilken magt det har, når man står side om side og rent faktisk kæmper samlet om fælles krav, som jeg vil sige er også enormt relevant for os, der er her i dag. Og passer rigtig godt til kampdagen, ikke? Præcis. Og så den 11. oktober 1794, der er de alle sammen samlet på Tømmerkronen igen. Alle er kommet hjem, alle har fået lønstigninger. Og så er det faktisk sådan her, der kommer en tøffer og læser endnu en gang forbuddet op om at lave fagforeninger og danne overenskomster, hvorefter at tømmerne de griner ham ud af Tømmerkronen. Sådan. Fordi de har vundet, ikke? Efterfølgende er historien faktisk, at politimester Flint der, han blev faktisk nødt til at søge sin afsked. Nå, så han han stopper. Håndterede det jo rigtig, rigtig dårligt, jo. Det må man også sige. Ja, det må man sige, og hans hus er også blevet ødelagt og sådan noget, ikke? Ja, så han går direkte, ud og bliver pensionist bagefter. Og det interessante er, men han lever jo så fortsat i København, jo, og han lever en del år endnu. Og så er det faktisk sådan her, at hver gang, at en tømmer ser ham på gaden, så bræger de som et får af ham. Nå, hvorfor det? Og han bliver kendt som tømmernes får. Og det er fordi, at tømmer åbenbart dengang, de synes, at får er sådan et rigtig dumt dyr. Okay. Og det synes de så også, at politimester Flint han er. Ja, så han bliver tømmernes får. Ja, lige præcis. Og det var det, vi havde til jer. Jeg håber, I kunne lide det. Ja. Og hvis man synes, det her det var noget, man godt kunne tænke sig noget mere af, jamen så har vi jo lavet intet mindre end over 100 afsnit, som kan streames og lyttes til kvit og frit for Spotify, eller hvor man ellers lytter til sine podcast inden. Vi hedder De Røde Fjer, og giv os et lyt og giv os en anmeldelse, hvis man kan lide det, man lytter til. Og ellers så vil vi sige tak til Revolutionære Socialister for, at vi måtte komme her i dag. Køb en øl og køb en avis. Og hvis man synes det her med klassekamp og solidaritet, at det er noget, der er inspirerende, noget, man gerne vil have mere af, jamen så tag en snak med en af dem, der har en t-shirt på, der står Revolutionære Socialister. Jeg er sikker på, at de gerne vil snakke med jer. Tak for i dag. Ja, tak for i dag. Giv de røde fjer en kæmpe hånd!
rigtig fedt.